Godt nytår, og velkommen til CSD-TV, som nu er sponsoreret af Chelsea Support Danmarks nye rejsepartner fra TravelSense. Så det er det er spændende nyt til fremtiden. Men ja, velkommen til, til en video, hvor vi kigger nærmere på morgendagens opgør mod øh, Arsenal. Et opgør, der spilles på Emirates 22. spillerunde af Premier League, og et opgør, hvor at vi. Øh, skal forsøge at, at, holde lidt ved i den stime, vi begyndte at få opbygget, især på hjemmebanen, men bare generelt er begyndt at opbygge i, i, Premier League, og skal spille mod et, et mandskab, der, der generelt er et svært mandskab at spille mod, og det er jo et, et derby i, i, London. Så det bliver spændende. Det er et opgør, der som sagt bliver spillet i morgen, og det er kl. 20.45, der ligesom afslutter det her såkaldte juleprogram med mange kampe i streg fra den 23. af og så til den 3. Et opgør, hvor modstanderen Arsenal de kommer senest for et meget skuffende resultat. Et 1-1 resultat ude mod West Bromwich, der er særdeles dårligt kørende. Et resultat, hvor West Bromwich nok scorer øh, i 89. minut eller noget i den stil. Men, men udover det, så har de faktisk en ret god stime. Arsenal især på hjemmebane, der har de seneste fire kampe har de faktisk fået øh, 10 point. Øh, hvor de har fået øh, ja, tre sejre og en enkelt så, så, det, ser, det ser ganske fint ud for dem, hvad det angår. Øh, der er jo selvfølgelig altid den her polemik omkring, nu transfervinduet åbnet, og Alexis Sanchez er måske ikke helt tilfreds med Sudeøs, eller måske ikke helt tilfreds osv. Og det er bare altid øh, rigtig stort i Arsenal, synes jeg. Det må jeg bare sige. Jeg synes altid, der er problemer derovre med deres spiller. Arsene Wenger, han øh, døner det hele til jorden, men, men, nu må vi se, hvad det bliver til. Uanset hvad, er Alexis Sanchez en spiller, der plejer at kunne spille godt i, i de store kampe. Senest vi mødte Arsenal, det var, vi har allerede mødt dem en gang jo i, i den her sæson, og det var i Premier League også selvfølgelig. Det var på hjemmebane på Stamford Bridge, det var den 17. september 2017, nu er vi jo kommet i 18, Hvor at det bliver en 0-0 kamp, hvor at, jeg skal være ærlig at sige, jeg synes det var helt vanvittigt, at vi ikke vandt den kamp. Vi var klar bedst, vi sad på alle de rigtige ting, og vi, vi havde masser af chancer, men, men vi kunne simpelthen ikke få puttet kuglen ind men 0-0 blev den der og ja ellers så har vi jo mødt dem utallige gange før vi mødte dem i Community Shield hvor vi tager vi mødt dem i, i ja, mange mange store kampe i fa koppen igennem tiderne og så videre og så videre og så videre så det er, et, øh, det er et opgør hvor der bliver gået til stålet det tør jeg godt garantere. Derudover så er det et, øh, så er det et Arsenal hold der i særdeleshed ramt på skadesituationer, det er det jo faktisk rigtig ofte må vi bare øh, må vi bare sige især når vi rammer de her januar, december, januar, februar måneder. Den her gang, der er det uden øh, Giroud, det er ikke sikkert, at han var startet alligevel, de spiller med Lacazette deroppe, men det er uden Giroud, det er uden Kulacinac, øh, som jeg synes er en af deres klart bedste wingbacks, hvis de vælger at spille det i hvert fald. Det er uden Aaron Ramsey, øh, en af deres bedre offensivspillere. Det er uden øh, Nacho Monreal, der er en af deres bedste defensivspillere. Og så øh, derudover, ja, så er det selvfølgelig uden øh, Santi Cazorla, men det er ikke nyt. Og derudover, så er det så øh, på vippen, øh, siger medierne, hvorvidt Özil øh, øh, bliver klar, som jo øh, er en udmærket spiller vil nogen sige uh, han er i hvert fald vigtig for Arsenal og derudover uh, Laurent Koscielny uh, deres centrale og deres anfører er også tvivlsom til kampen uh, så, så det bliver spændende at se hvad de stiller op med og jeg forventer at det er en kamp hvor vi kan hvor vi kan straffe dem defensivt uh, især hvis Koscielny ikke er med så skal vi uh, så skal vi simpelthen kunne score både Hazard han har jo drillet med dem før men også Morata skal kunne, skal kunne gøre noget ved det forsvar, som eventuelt bliver Mustafia, og jeg ved ikke om Pierre Mertesacker måske også får lov at spille. I forhold til vores skadesituation, så er der ikke noget nyt om David Luiz, jeg forventer sig, og ikke han er med, kan man sige. Det er måske også fordi, vinduet er åben og der er måske stadig lidt med ham og Antonio Conte. Men jeg forventer ikke, at han er med, jeg forventer heller ikke, at Charlie Musson er med endnu. Han er meget tæt på til gengæld, men jeg forventer ikke, at han var med i truppen alligevel. Så, så det er godt nyt for os trupmæssigt og lad os kigge lidt på, hvordan jeg tror og forventer, at Antonio Conte han vil stille op. Den kommer her. Hvis vi skal kigge lidt på den, så forventer jeg faktisk, at øh, han nu vil bruge det, han mener er, er den stærkeste Chelsea-opstilling, PT, nu når vi har det hele øh, tilgængeligt. Og det er Andreas Christensen, forventer jeg er tilbage. Nu sad han over i den seneste kamp også, øh, selvom han var klar, og han var på bænken. Så jeg forventer, at han starter, jeg forventer, at jeg spiller Quiddets jeg forventer, at Thibaut -spiller. og så tror jeg, at han spiller med Gary Keller, selvom Rüdiger nu har gjort det ganske udmærket egentlig. Men jeg, jeg tror, at det bliver den bagkæde. Jeg er ikke i tvivl om, Moses starter. Det er vores bedste højre vingebak. Han er markant bedre end Sabakosta synes jeg. Og det samme Marcos Alonso. Der har vi ikke rigtig noget alternativ overhovedet. Kanté starter helt sikkert. Jeg tror, at han bruger Bakayoko. Joko. Personligt synes jeg jo, at Danny Drinkwater har gjort det godt de gange, han har fået chancen, og jeg synes egentlig, at han bør prøve ved siden af, af Kante, men det tror jeg bare ikke på, at Conte vælger. Så jeg tror, at det bliver Bakayoko og, og, Kante derinde. Og så tror jeg, at det bliver Fabregas. Jeg tror, at han spiller med en øh, tre central midtbanekæde, hvor Fabregas bliver lidt mere offensiv, flakkende type, og Bakayoko skal være de her dybte løb, øh, løb, han skal, han skal ligge og tage. Så tror jeg, at det bliver Hazard, og så tror jeg, at det bliver Morata på toppen. Men generelt set, så tror jeg, at det bliver en meget, meget spændende og tæt kamp. Jeg tror, at det er en kamp, vi har mulighed for at tage alle tre point i. Det er også en kamp, der sagtens kan blive uafgjort. Den kan gå alle veje, vil jeg sige. Men, øh, men jeg forventer, at vi skal jagte de tre point og generobre den anden plads, øh, som vi nu har, har fået lige før jul, øh, eller lige før nytår hedder det. Så, så lad, os, lad os gå efter det. Hvad tror du, at kampen bliver? På? Prøv at smide dit resultat ned i kommentarfeltet, og lad os se, hvem der får øh, ramt det rigtige, øh, de rigtige svar. Og ellers så ses vi bare i morgen til en nødtagsvideo. Forhåbentlig med tre point mere og forhåbentlig med en generobret anden plads. Up the chills.